Hej. For mange af jer, der kan division med store tal være et meget stort problem. For I har øvet på de små tabeller. Det vil sige, det er 1-10-tabellen. Men tabellerne derover, dem kan I have store problemer med. Derfor så vil jeg give jer et lille fif til, hvordan man kan gøre division med store tal til division med små tal. Og til det, der skal vi anvende en brøkstreg. Men først skal vi lige finde et tal. Vi siger 612 divideret med 36. Det kan virke temmelig uoverskueligt. Fordi, hvem kan lige 36 tabellen? Jeg kan den i hvert fald ikke i hovedet. Men jeg sagde lige før, at hvis vi skal bruge en brøkstreg som hjælp, så det gør vi. Vi siger 612 divideret med 36. Brøkstregen betyder jo også divideret med. Nu vil jeg simpelthen finde et tal, som går op i både tæller og i nævner. For når vi arbejder med brøker, så må vi forlænge både tæller og nævner, men vi må også forkorte i tæller og nævner. Hvis vi tager et tal, der er nemt at håndtere, så vil jeg dividere med 2 i både tæller og nævner, fordi både 2 og 6 går op i 2. Så det første, 612 divideret med 2, jamen det er jo 306. Og vores nævner 36 divideret med 2, det er 18. Kigger vi igen, hvilket tal går både op i 6 og 8? Jamen det går 2 igen, så vi forkorter med 2 igen i både tæller og nævner, altså dividerer med 2 i tæller og nævner. Så i stedet for 306, så kommer der til at stå 153. Og i nævneren kommer der til at stå 9. Nu er det lige pludselig blevet til 153 divideret med 9. Det er da et divisionsstykke, som vi kan finde ud af. Vi kan nu gøre det på 2 forskellige måder. Vi kan lave den traditionelle trappe, eller vi kan lave den lodrette. Så vi vender lige om. Vi sagde 153 divideret med 9. Skriv den her. 153 divideret med 9. Lad os så se. Vi starter med den traditionelle trappe. Der ser sådan her ud. Så siger vi 9 op i 1. Det kan vi ikke. Så siger vi 9 op i 15. Det kan vi godt. Det kan vi gøre én gang. Fordi at 9 gange 1, det er 9. 15 minus 9. Det må give 6. Og så skal vores tretal trækkes ned. 9 op i 63. Vi tager vores 9-tabelle, så siger vi 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63. Så det er 7. 7 gange 9, det var 63. Så har vi 0 til rest. Det vil sige, at 153 divideret med 9, det er lige med 17. Men det vil også sige, at 612 divideret med 36, det er altså også 17. Men det var trappemetoden. Skal vi også lige prøve den lodrette divisionsmetode? Det gør vi lige. Så vi har vores 19. Og så siger vi 153. Og vores kommastreg, hvis det nu bliver nødvendigt. Hvilket vi jo lige har vist, det ikke gør, fordi vi har ikke nogen kommatal efterfølgende. Nå, men 9 op i 1, det kan vi 0 gange. 9 op i 15, jamen, det kunne vi jo 1 gang. Fordi at 1 gange 9, det er 9. Nå, men 15 minus
9 så. Jamen, det var jo 6. Så der er 6 til rest. Og 9 op i 63. Det var jo 7. Og så er der ikke nogen til rest. Fordi 9 gange 7, det er også 63. Og så er der ikke nogen til rest. Så igen har vi, at resultatet er 17. Jeg håber, at det her det kan hjælpe jer til at få styr på division med de store tal.